I onsdags døde Lars Høgh efter relativt kraftsygdom. Tilbage står vi om en legende i dansk fodbold, som var kendt for sin loyalitet og sin spændende humør. I dag spiller både FC Midtjylland og Brøndby IF med sørgeblik til hænder for Lars Høgh. Jeg vil bede jer om at rejse jer op og klappe de næste 30 sekunder. Ære være Lars Høghs minde. Hey!
Oh,